på, at mine forældre er stolte af det, jeg gør her. Fuck, mand. Hvad sker der her? Susuusimaan makkaroistuilla. Inumi oqalitarisaamamisiirtu ilaamiittuni. Eleverne på Arktisk Basisuddannelse er godt i gang. Sommerferien står for døren, men inden de når så langt, så skal de på deres første flerdages feltøvelse. Det er dog ikke de mest kampklare unge mennesker, der denne morgen gør sig klar. Jeg er mange gange træt i dag. Dagen i går, den tog rimelig hårdt, fordi vi var på skydebanen, og jeg havde nogle sjove skydestillinger, som også gik ind og ramte de muskelgrupper, der var totalt ømme, så jeg føler mig helt færdig i dag. Milo er ikke den eneste, der halter lidt den her morgen. Det går fantastisk. Jeg er bare lige søg lige nu, og vi skal tage ud til felten. Det, der skal ske i dag, det er, at vi skal ud i felten og tilbringe 2 nætter derude, men i alt 3 dage. Og der skal vi ud og træne BSO. Fysisk har jeg det fint, når man ikke tænker på, at jeg er forkølet. Men det er overbelastet. Jeg er overbelastet, sådan virkelig kort sagt, og så lidt dybere sagt, så har jeg hjemmeved og kæmper med mig selv hele tiden i hovedet. Jeg kan ikke fortælle dig, hvor mange gange jeg har drøftet i mit hoved og vil stoppe. Og så stadig alligevel ikke gøre det. Jeg glæder mig bare til sommerferien. Nu hvor vi snart skal på ferie, så har jeg begyndt at glæde mig rigtig meget. Det har bygget håb for mig og sikkert for mange andre, at vi skal hjem i 16 dage og spise noget mad, som er hjemmelavet og ikke bare fra caféen. Uddannelsen den er nok bare lige meget hård lige nu. Jeg tror nok, det bliver lettere. De sidste mange dage har flere af eleverne på Arktisk Basisuddannelse været syge, og heller ikke Broberg er gået helt fri. Jeg bliver her i dag i sygestuen, fordi jeg er syg siden fredag, så jeg var heller ikke med til skydebanen i går. Så jeg skal bare blive her indtil i morgen, så kommer jeg til de andre, hvis jeg har det bedre i morgen. Godt. Så skal vi til at starte felt 1. Der kan jeg godt afsløre øvelsens primære formål. Det er at træne og gå i BSO, altså beredskabsområdet. Nu har jeg haft noget teori. I har været på felt 0, hvor jeg prøvede det helt utaktisk. Jeg prøvede at sove ude, jeg prøvede at bruge vores telte, jeg prøvede at bruge vores brændere. Nu skal vi ud og prøve at overnatte i en taktisk ramme. Det vil sige, at der kommer til at forestille at være en fjende, som vi skal agere i forhold til. Og det er ligesom at, sådan lidt sat på spidsen, at ligesom at lege røver og soldater. At vi er ligesom ude i terrænet, og så leger vi, at der er nogen, der er ligesom efter os. Eleverne skal på øvelse i terrænet omkring Kangerlussuaq, og for at komme derud bliver de kørt i bus. Inden afgang skal der udleveres våben, og så skal deres gruppefører gennemføre kontrol af det udstyr, hver elev selv skal medbringe. Vi skal alle sammen op i en cirkel derovre for at gøre klar til kamp. Lige nu følger vi Bravoen, ham der er næstkommanderende i første gruppen. Og lige nu har det blevet sagt, at vi bare skal have basisen med. Så laver vi en cirkel her for at udføre vores opgave. Så vi starter på udrustning med at tjekke, vi har det hele. Beskyttelsesudrustning, hjelm, briller, ørepropper. Det er meget vigtigt, at man som soldat har styr på sine stumper. For hvis der sker en kritisk situation, så skal eleverne hver især kunne komme hurtigt ud af starthullerne. Christensen har dog også en ekstra opgave som elevtolk. Op.
масакултерлингерами таа атааринеқаралерам хилкавим паасинерлунгитсикку оқарам писистигисиннаалу нормалим кися иласаарлуллараангам аннернартарами Op. таамасаккил оқумаатим паасақар Op. таа илуам Okay. писистигисин Op. Han forklarer, at han har haft ondt i knæet i 12 dage nu, Okay. og han har stadig ondt i det knæ, og nu har han ellers prøvet at forklare det til Hyldgaard, men Hyldgaard har sagt, at han går med det nu, så det går. Ja. Men han forklarer, at det gør ondt, Ja. og nu har han ekstra opbakning på, det er endnu mere stress på hans knæ. Ja. Han tager bare rygsækken af nu her, det må han gerne. Han skal ikke stå med den. Mange år bedre, så er det med Sådan en der var nu. det Ja. op, der er så kommet til sådan her. Sæt den af nu. Og så får den læst på bilen, og så tager den med derud, og så finder vi ud af, så får vi en af dine kollegaer til at tage den for dig. Der var under bilen, når det gik, så blev så godt. Der var ugen, der kan gå, der ugen til mig meget fuck det, jeg forstår det. Eleverne er ankommet til det område, hvor deres lejr skal etableres. Christensen kæmper stadig lidt med helbredet. Jeg har det fint lige nu. Det er det samme. For at se, om det bliver værre, eller om det bare bliver bedre. Det er heldigvis ikke særlig så koldt lige nu, så jeg tror, det går. Området, som eleverne skal lave deres beredskabsområde i, ligger på en højderyg med godt udsyn over det omkringliggende terræn. Her skal de oprette sikringsposter, og som en ekstra lille bonus vil forsyningerne blive droppet af forsvarets Challenger-fly, hvilket er med til at give et så realistisk scenarie som muligt. Jagt. Jeg giver nu befaling for BSO Ivalu. Vi befinder os på koordinat 01965. Eleverne fra Arktisk Basisuddannelse skal igennem de næste 3 døgn lære at bygge deres lejr, grave latriner og sikre deres beredskabsområde. Det er en meget vigtig del i det at blive soldat. Det at være på øvelse, det er anderledes, men det er også en del af det. Jeg tror, der er nogen, der synes, det er hårdere end andre, og jeg synes, det er fedt. Og selvom det ikke er lige sjovt hele tiden, så tror jeg, at det er sådan nogle her tider, man ligesom vil huske tilbage på, når man er færdig engang. At øvelserne var noget af det sjove. Og selvom det ikke altid er lige sjovt. Jeg hader myg. Man kan se, at jeg har fået lidt her. De sværmer bare rundt. Det er ikke myg, der er Christensens største problem. Okay, vil du have, at jeg for eksempel kraver sådan her og bygger, her skal jeg lægge? For eksempel. Jeg vil have, at du stopper med at grave der. Ja, selvfølgelig. Så vil jeg have, at du tager det, der ligger der. Ja. Ligger nogle sandsække her. Og så slører du den med det, du har. Og så bygger du sådan en lille fæstning omkring dig. En lille vold, okay? Problemet er, at der, hvor jeg ellers skulle have min nære forsvarshul, der er der alt for meget mos og vand. Så som du kan se, nu har jeg gravet, og det med det samme er begyndt at fylde op med vand. Så hvis der jeg skal lægge der, så bliver jeg bare møgvåd med det samme. Så jeg har fået lov at flytte og bygge en banket i stedet for. Og bruge sandsække og ekstra jord. Jeg vidste godt, det var sådan noget her. Jeg undervurderede godt nok bare lige lidt, hvor hårdt det vil være. Og det er ikke så slemt nu. Det skal nok bare lige soves og spises og lige selv soignering, og så er man godt igen. Hvad jeg ikke forventede, det var, at jeg skulle være en rengøringsdame. Så meget. Du ved. Jeg meldte mig til militæret for at være en soldat, og endte med at være en glorified rengøringsdame. En rengøringsdame i camouflage.
I takt med, at lejren opbygges, så bygger der sig også en sult op hos Milo. Jeg glæder mig allermest til mad. Helt vildt meget. Ja, hun siger selv, hun er sulten. Jeg tror, vi er meget sultne. Det er det, der holder os kørende, at vi ved, når vi er færdige her, så får vi lov til at spise. Og maden? Ja, den bliver bragt ind med fly. Ris og skinke satay. Satay style. Ris og skinke vil være bedre end pasta. Så spis det. Nå, men ved det ikke. Så byt. Jeg havde bare lyst til kylling. Nej, jeg har også lyst til kylling. Nå, okay. Det er bare pasta. Den første dag i felten er overstået. I løbet af natten, som aldrig bliver mørk på den tid af året, skal de holde vagt og hvile på skift. Godmorgen. Der er jo ikke noget at diskutere der, Robert. Du er simpelthen klar. Ja. Fedt. Så skal du hjælpe mig nemlig. Så skal du lige lægge dit grej herude. Ja. Så går du bag landkusseren, der lige er kommet, og der ligger 3 vanddunke, vi skal have fyldt. Okay. Og hvis det er for tungt til din ryg, jeg ikke, hvad du har det ind, så skal jeg nok hjælpe dig. Jeg har været syg hele weekenden, og jeg var også syg mandags, så det er derfor, at jeg var ikke med til den første feltdag. Jeg har det lidt bedre, men jeg føler mig ikke psykisk klar. Nej, men jeg skal bare få det overstået. Ja. Jeg tror også, fordi atmosfæren hos de elever var lidt tungt i de sidste et par uger. Så jeg har det lidt hårdt nu. Ja. Men jeg tror, hvis sådan er det bare, når man er så mange. Ja. Min motivation er lidt ikke så stor nu. Ja. Jeg er stadig stolt af at have uniform på. Så jeg skal bare få overstået. Ja. For at holde modet op, når man ligger i kulden og er på vagt, og får minimalt med søvn, så skal opgaven give mening. Noget, der er meget vigtigt for Milo. Vi øver jo i at være klar til at gå i krig. Altså, jeg kan da også godt lide at sove trygt, fordi at der er nogen, der ligesom er på vagt. Det gør mig mere tryg, at der er nogen, der ligesom kigger, om der kommer nogen, eller kommer en isbjørn. Og så hvis man så var i krig, så ville det også give god mening. Jo. Så det giver bare god mening, det hele, synes jeg. Selv med højt humør og gå på mod, var natten ikke barmhjertig for Christensen, som allerede inden øvelsens start havde et skrantende helbred. I løbet af aftenen til sidst der kunne jeg desværre mærke, at min hals og sløvhed var ved at indhente mig. Jeg begyndte at hoste rigtig meget, og mit øje det var blevet meget slemt og helt vildt rødt, og det blev alt for meget for mig. Så valgte jeg at tage tilbage, fordi mit helbred bliver ikke bedre ved at ligge ude i regnen og i kulden. Og mit øje den skal tilses igen, så jeg havde brug for at tage til sygehuset dagen efter. Broberg bliver straks efter ankomst til lejren sat på vagt, og her får hun lidt tid til at reflektere over, hvordan hun har det med at være en del af Arktis basisuddannelse. Jeg elsker at være i bio, fordi vi lærer så mange ting, som jeg aldrig lært i... Ja.
Aktiv basisuddannelse med så godt den andre bare bisunnet. Kan man svare på slangen ikke. Der man fælder der i ordene så godt og lærte ingen med. Nu når man kender, nu når man undøende går i søde, så ungen jo så mange ikke. Eller gør jeg rammer krakken, kan jeg er stadig forkølet, og jeg er lidt stadig kvalme, men det går nok. For det er kun en dag, så jeg dør ikke. Imens Broberg holder vagt, ligger de fleste og sover efter en lang nat med løbende vagtskifter. Men instruktørerne, de har andre planer. Der er observeret fjender i området, og derfor skal eleverne skynde sig ud på deres sikringsposter. Men ikke alle er lige hurtige på benene. Kom så, alarm lydløs. Ud. Tag dit tøj på i hullet. Kom så, bare tag det hele med, og så tag det på op i hullet. Kom så, ud. Tag det på i hullerne. I skal bare ud med jeres ting. Ned i området, ud i hullet. Ud i hullet. Forstein, løb. Det der sker, at vi fik en alarm lydløs. Så vi skal rykke ud i vores huller. Der skal vi melde klar. Men vi er i hullerne. Godt nok nogen, der er langsomt på den, synes jeg. De havde lige lagt mig godt tilpas. Jeg havde lige haft vagt. Så jeg havde lige lagt mig godt tilpas. Og så var det bare op. Efter kort tid afblæses alarmen, og eleverne kaldes nu sammen til briefing om den netop overståede alarm. Så hvad skete der? Et eller andet. Hvad skete der? En alarm lydløs. Alarm lydløs. Hvad betyder det, når vi har en alarm lydløs? Hvad er det betyder, der sker? Fjenden ved ikke, at vi har set den. Ja. Så vi har fjender, der render rundt i området, enten over ved os, eller over ved to, som har set den. Okay? Ja. Hvordan er der inde i jeres telt, når I vågner og skal derud? Er der styr på tingene, så alle mand kan tage deres ting og løbe ud, eller går der lidt kaos i det med nogle gevær? Nej, vi havde opdelt det, man tror bare, der var stress på. Ja. Jeg tror ikke, man tænker så meget over det. Så I skal finde ud af jeres telt, hvordan har I jeres grej, så I har styr på det, så man ikke står og mangler sine ting. Så når man tager sit basis og gevær, så man sikrer, at man har alt med. Også ørepropper, briller, hele lortet, ikke? Efter den første test af alarm lydløs, skal en gruppe af eleverne på patrulje i området omkring deres beredskabsområde. Og få lined op, få lavet de rigtige afstande allerede nu. Her skal de lære at observere, patruljere og sikre lejren mod fjender, der kunne gemme sig i landskabet. Det der sker nu, vi har gået i en 20 minutters tid. Vi har en halv time tilbage, før vi skal være tilbage. Det når vi. Vi har nogen ude i sikring nu her, der sikrer os. Så kan vi tre tage noget vand. Når vi har fået noget at drikke, så tager vi sikringen, og så kan de lige tage noget at drikke, ikke? Det er tredje og sidste dag på øvelsen. I nattens løb har eleverne igen på skift patruljeret i området, men indtil videre under alting fred og ro. Jeg har sovet godt, fordi jeg havde ikke vagt i aften. Det er intet. Så jeg har sovet rigtig godt. Milo er dårligt nok vågnet, inden der endnu engang bliver slået alarm. Denne gang er meldingen, at fjenden har opdaget lejren, og at eleverne hurtigst muligt skal pakke hele lejren sammen og skynde sig at evakuere området. Jeg vågnede, så kommer Hylgaard hen og siger, alarm lydløs, alarm lydløs. Det skal bare gå hurtigt, det her. Kom så, go!
Jeg ved ikke rigtigt, jeg går panisk rundt og sådan, jeg ved ikke. Folk de vågner, og der er nogen, der bare løber forvirret rundt. Post 1, træk tilbage til tilpasset. Det er bare skift. Her er post 1, kan du gentage det? Skift. Tilbage til teltene. Nu, skift. Modtaget slut. Vi skal væk nu. Der er fjender. Vi skal bare rykke væk så hurtigt som muligt. Felt 1 er slut nu. Det var det. Der venter stadig en masse optælling og vedligeholdelse, men selve øvelsesdelen af Felt 1 er overstået nu. Lige nu glæder jeg mig allermest til et dejligt, langt og varmt bad. Det glæder jeg mig virkelig rigtig meget. Overdrevet meget. Helt vildt meget til. Sidder her og renser vores basiser. Hvordan synes du det er, Emil? Helt vildt fedt. Ja, det er meget fedt. Nej, jo. Men det er jo også noget, der hører til. Det er ikke så fedt at arbejde. Det hører alligevel med. Så nu prøver vi vores aften på at gøre det. Vi har det så sjovt her, at tiden går så hurtigt. Det er et meget bredere fag, det at være brandmand, end jeg havde gået og troet, det var. Fordi at der er så mange ting, man skal have styr på, når man er brandmand.